Mormor læser for Erik. Så læser jeg lige en ny historie fra bogen, der hedder Hjemme hos Ole. Og den historie, vi skal læse i dag, den hedder To Buler. Ole var kommet i seng. Han gabede. Han skulle lige til at puste lyset ud og sove, men så han to buler under tæppet nede i den anden ende af sengen. Hvad kan de to buler dog være? Tænkte han. Ole så ind under tæppet. Der var bare mørkt derinde. Han ville gerne sove, men han kunne ikke. Hvad nu, hvis de to buler bliver større og større, mens jeg sover, tænkte Ole. Det ville ikke være rart. Ole lod sin ene fod gå op og ned, og den ene bule gik op og ned. Den ene bule rører sig, sagde Ole. Så lod han den anden fod gå op og ned. Og den anden bule gik op og ned. Den anden bule rører sig også, råbte Ole. Han trak tæppet helt af. Nu var bulerne væk. Nede i den anden ende af sengen så han kun sine egne to fødder. Nu fryser jeg, sagde Ole. Jeg må have tæppet på igen. Men så snart han lå under tæppet, så han de samme to buler igen. Dumme buler, råbte han. Jeg får ikke sovet i nat. Ole sprang op og ned i sengen. Hvor er I, buler, råbte han. Og sengen faldt sammen med et brag. Ole løb ned ad trappen. Han satte sig i sin stol. De to mærkelige buler, de kan have min seng helt for sig selv, sagde han. De kan vokse så meget, de vil, for nu sover jeg her, hvor de ikke kan gøre mig noget. Og det gjorde han så. Slut.